Jeg skal da bygge et hold i FC 25, og der er bare én simpel regel. Spilleren skal have vundet Champions League. Og der er selvfølgelig nok spillere at tage, og uden at hype det for meget op. Okay, jo, jeg skal hype det op. Det her hold, det er fuldstændig sindssygt, okay? I skal glæde jer. Vi starter på kassen. Jeg har 5 kampe tilbage på ham, og vi skal udnytte det, mens vi kan. Det er selvfølgelig Peter Schmeichel med til den måske mest ikoniske Champions League sejr nogensinde. Da United i 99 vinder 0-2 til 3-2 i overtiden. Takket være en norsk angriber Ole Gunnar Solskjær, som ikke er beholdet, for vi har steppet niveauet lidt op, når vi kommer op til offensiven. Bare vent. Det er ikke Solskjær-niveau, det er lidt bedre. Så ja, jeg har 5 kampe tilbage. Peter, han har vundet Champions League. Selvfølgelig skulle vi have ham. Vi kunne også tage den gode Iker Casillas. Koster heller ikke så meget længere, så det er selvfølgelig også en mulighed. Men vi går med Peter Schmeichel på bakken. Og skal vi tilbage til 2010, og vi skal have... Jeg burde faktisk sidde... Jeg har jo en, der tror jeg, nej, den er fra 2009. Men det er selvfølgelig Inter. Er det den eneste Mourinho's? Åh, Mourinho har vundet Champions League par gange. Jeg tror ikke lige, hiver en Porto-spiller frem. Desværre. Men ja, Mourinho gik hele vejen med Inter i 2010, og Mike Conn var en solid del af det. Holdt jo selvfølgelig Milito, der 2 overskrifter med 2 mål i finalen. Er det egentlig 2 nederlag til Bayern i de 2 første spillere? Jeg beklager, Neller, hvis... var det ikke det? 2010, det var også Bayern. Ja, tough luck. Vi har vendt sætte forsvaret. Og der har vi først Franco Baresi. Kan vi lige rate, hvor overskudsagt det er, at jeg faktisk pakkede hans 91 rated, og var sådan, nah, ved du hvad, vi skal have noget content. Vi køber hans nye kort for 160.000. 61, bevares. Bare for at få en bedre version, og for at prøve nogle af de her nye arvefølgespillere, som, ja, dem har vi flere af. Og temaet med Icon, det fortsætter. Men som vi selvfølgelig alle husker, sæsonen 93-94, det her fuldstændig sindssyge AC Milan-hold, de går hele vejen i Champions League. Baresi, en af de bedste forsvarsspillere nogensinde. Jeg så altid utrolig meget op til ham som barn, og kæmpe chef, ikke så meget der. Okay, jeg har aldrig set ham spille. Men nok om det. Ham her ved siden af, ham har jeg set spille, og det er et potentielt et dumt køb, fordi jeg købte inden for ham Van Dijk. Bare fordi jeg kunne. Det er faktisk bare der, jeg kunne købe ham. Jeg gjorde det. Jeg kunne også gå til frisøren. Det her er valgt ikke at gøre, og det burde jeg virkelig, fordi det her, det irriterer mig sådan helt vildt. Nå, ja, okay. Jeg kunne købe en normal kort for sådan, hvad, 150-200.000. Jeg tænkte, hvad du, lad os prøve inden for ham. Den rammer lige det der 80 pace. Den rammer lige det der 90 forsvar. Er den del mere tilfredsstillende? Er det 900.000 værd? Det skal jeg ikke kunne sige. Det finder vi ud af. Men ja, Van Dijk vandt selvfølgelig i Champions League i 2019 efter corner-taken. Quickly comebacket mod Barca. Origi, der scorede i Champions League-finale. En finale, der faktisk var afgjort efter 25 sekunder. Fordi Tottenham var det Sanchez, der havde hånden på ødelagde finalen. Forfærdelig finale. Nok om det. Vi har Van Dijk på holdet, og ved siden af ham, jeg vil også sige forfærdelig finale. Men det var bare grundet omstændighederne. Ja, vi har Alfonso Davies. Et guldkort, simpelthen. Men hans trackstar, den koster 750.000. Det er lidt meget for en højre bak. Eller venstre bak, sorry. Der er jeg simpelthen nær i. Jeg er simpelthen blevet nær i. Jeg gider give næsten, ja, 3/4 af en mil for en venstre bak, åbenbart. Men ja, Bayern, de vinder jo den her lockdown Champions League mod PSG. Ja, jeg synes bare, lockdown generelt, jeg husker ikke så meget derfra. Jeg mener, de vinder 1-0. Og hvis jeg siger, at det var Coman, der scoret, er det så forkert? Jeg vælger ikke engang at lave research på det. Så kan I grine af mig, eller han kan rette mig. Men det siger alt om lockdown. Jeg kan ikke huske noget derfra. Men ja, Davies. Så vi har en Bayern-spiller på holdet. Og når det kommer til venstre bak, så var det også lidt... Marcelo, han har jo ikke kort i spillet. Og jeg har lavet en simpel regel. Jeg har 11 spillere fra 11 forskellige Champions League-sæsoner. Så der var ikke lige nogen spillere, der ligesom kunne gå igen. Og så er der nogen spillere, vi heller... Eller nogen klubber, vi heller lige vil lige gemme til senere. Det kan godt være, den samme klub kommer flere gange, men det er bare ikke samme år. Spoiler, det kommer til at ske. Vi har bare på midtbanen, hvor vi har Ramirez, der selvfølgelig vandt Champions League i 2012 med Chelsea. Det betyder også, at Drogba desværre ikke er beholdet. Ham kunne godt have tænkt mig op i offensiven, men jeg havde også lyst til at prøve det her Ramirez-kort. 420.000, så ved man, at markedet det er stille og roligt ved at dø, fordi det der kort ser sindssygt ud. Og Ramirez i 2012, han var også different. Var det den sæson også, hvor han lavede loppet på Camp Nou? Var det virkelig samme kamp, hvor Tordes dribblede rundt om keeperen, og Gary Neville blev til et eller andet dyr, der blev trukket i halen? Det kan næsten ikke have været. Det kan også være, det var. Det er faktisk lige før, jeg tror, han står i 2012 trøjen. Jeg siger også bare mange ting, der er sikkert alle sammen er forkert. Hvad er det her kort for? Og med hans smukke scoring mod City 2011, forstår man godt, hvorfor. Efter modtaget bolden 30 meter fra mål, gav Ramirez prøver på sin driblevner, og sin kølede ved glide forbi 2 forsvarsspillere, før han løftede bolden forbi Jeff Hardy, simpelthen. Bare lige røg ind i WWE. Nå. Det var et særligt øjeblik for brasilianeren efter, som det var hans første mål på Stamford Bridge. Jeg føler godt, jeg kan huske det der. Ja, svæver han også scoret mod Barcelona. Det er lige meget. Vi går videre, inden jeg siger flere dumme ting. Næste spiller, Steven Gerrard. Der behøves ikke siges meget mere. Endnu en ny affølge icon. Du skal bare spille en kamp, så får du ham på lån i 20 kampe. Og tænk, okay, det gør jeg. Det kort, det skal jeg prøve. Det kan godt være, at han aldrig nogensinde vandt den Premier League. Men han vandt så sandelig Champions League i 2005 efter. Altså, er det den mest ikoniske? Fordi det er trods alt, det er 0-3 til så at vinde efterfølgende. Og nok på straffe, hvor Gerrard jo også selv er med i comebacket. Den er nok lidt op for debat. Jeg tror, jeg vil gå med det her, for mig er den mest ikoniske Champions League-finale nogensinde. Jeg ved godt, det var lidt over længere tid, hvor United i 99, det var, ja, i overtiden, begge to. 0-3-3-3, fuldstændig sindssygt. Så Gerrard skulle selvfølgelig på holdet, og det er stadig ikke den sidste af de her affølge icons, vi får. Den seneste, vinder af Champions League, det var selvfølgelig Real Madrid. Og jeg tænkte, det var meget passende at få Jude Bellingham ind på
på holdet. Første, nok ikke sidste Champions League for ham, kom mod hans tidligere klub. Jeg var der in person til at se det. Jeg kan faktisk ikke huske, om Bellingham spillede godt. Det tror jeg faktisk ikke, han gjorde. Så det er lidt lige meget. Det her kort, det ser faktisk rigtig godt ud. Jeg tænker, han passer godt til den formation, vi kører, som I måske har kunne ane, er en 4-1-2-1-2. Gerrard, Forsley, eller hvad hedder det, Bellingham får mulighed for at spille sammen med Gerrard. Tænker også, han ser meget frem til. Så der skulle selvfølgelig den seneste vinder på. Så rykker vi op, hvor det begynder at blive lidt sjovt, for vi mangler tre spillere. Og jeg vil sige, de to bedste spillere, dem har vi ikke engang, vist dem endnu. Og den bedste spiller, han kommer her. Og det er selvfølgelig den gode Kaká. Endnu en affølger icon. 5 i skills. Fuldstændig sindssyge stats. Og det vil altså sige, vores anden Champions League vinder fra AC Milan. Men ja, han vandt ikke sæsonen 93-94. Det var lidt nogle andre potentielt større navn, kunne man mene. Men han tog den i 2007, hvor de fik revanche over Liverpool. Men 2-1 sejr der. Og den grund skulle Kaká selvfølgelig på holdet. Det samme skulle Erling Haaland. Vi skulle også gerne have en for City. Jeg overvejede Rodri, men så tænkte jeg, jeg faktisk gerne prøve det her Ramirez-kort. Så jeg kiggede, hvad kunne vi ellers få? Jamen Erling Haaland. Lidt over en halv mil for det her Trailblazer-kort, da jeg købte, der var han meget dyr. Jeg tror, han var 2,4 mil. Og jeg er blevet lidt bedre til at bruge de der power-spillere siden da. Han har selvfølgelig kun 3 skills, 3 weak foot, men jeg tror stadig, vi kan gøre ting med Haaland, som burde være ulovlige. Statsene, de fejler jo trods alt ikke noget. Det var det der skill til weak foot, der er sådan lidt irriterende. Men hvis man bare spiller spillet simpelt op på ham i dyb skyd basse, så behøver det ikke være svære. Og den sidste spiller på holdet, ja, det er der faktisk ikke engang overvejet. De to største stjerner på holdet har jeg faktisk haft æren af at møde. Kaká, det ved vi. Det bedste venner med ham, efter at have talt med ham i cirka 10 sekunder. Men den anden har jeg faktisk tilbragt lidt mere tid med, og endda fået fornøjelsen af at spille fodbold med. Og så ved man nok godt, hvem det er. Det er selvfølgelig Alejandro Del Piero. Og her, der skal vi også et godt stykke tilbage i tiden. Vi skal tilbage til maj 96, hvor Juve vinder Champions League med Del Piero, som jeg nu skal have muligheden for at prøve. Og det der kort der, det damn. Jeg vil ikke helst bruge ham på en cam, men der har vi jo så Kaká, kan I regne ud. Så han må spille op i angrebet. Modsat finalen i 96, hvor han spillede venstre ving, så kan han slet ikke spille venstre ving. Der er ikke rigtig nogen af dem, vi har, der faktisk kan spille andet end sådan nogle smalle pladser. Så vi bliver lidt nødt til at køre det her. Hvorfor har vi ikke fuld cam? Ah, Davis. Jeg gider ikke købe en kanadisk træner. Det er for tryhard. Men igen, som vi selvfølgelig alle husker, en straffespark konkurrence, der skulle afgøre finalen mod Ajax i 96. Hvor Del Piero ikke sparkede. Spil fuldtid. Bakket ikke. Husk, som var det i går. Det er ikke de 11 mest ikoniske spillere, fordi bro, jeg har bygget Champions League hold uden Messi og Ronaldo. Altså, hvad laver jeg? Jeg prøver lidt nye kort en gang imellem. Og Kaká og Del Piero er nok dem sammen med, og egentlig også Gerrard, jeg ser mest frem til at prøve. Så det holdet. Du selvfølgelig også brugt Bale, du brugt Johan Cruyff. Men jeg tænkte, vi vil spice det lidt mere op. Så jeg er godt tilfreds med det her hold. Og jeg er stadigvæk i 4. i Rivals, så jeg tænker også, at de kan godt vinde nogle kampe for mig. Og så lad os se, hvad den her diamant her, som formationen jo hedder, hvad den egentlig kan. Det kan selvfølgelig også være mit hår, det og vokse så langt, at det går ned over øjnene, så jeg ikke kan se noget. Men det satser vi ikke på, sker. Så hvad siger vi her? Vi siger, okay, han har lige lidt Champions League tema kørt. Jeg ved, det var det, han byggede holdet ud for. Du ved, Vinny har skruet en finale. Casillas. Jeg kan ikke huske, hvad han ellers havde. Men der var lidt af hvert. Guido. Ah, han må næsten også have. Det er et sødt hold, men det er ikke et godt nok hold. Afsted. Del P. Venner. Ej, okay. Det er selvfølgelig også en måde at stoppe mig på. Det var det modstanderne, jeg skulle til at sige, det var det, jeg skulle have gjort, da vi spillede med Del Piero. Jeg skulle bare have gjort det der. Jeg skulle bare have flækket ham. Det var lidt mærkeligt, fordi vi var på samme hold. Så det valgte jeg altså ikke at gøre. Virkelig? Hvor? Jeg har kun Schmeichel i 5 kampe. De andre har jeg kun i 10. Det her, det er Rivals. Hvorfor quit? Jeg elsker det her spil. Jeg elsker communityet. Det er så dejligt. Hvor er det toxic? Hvor er det toxic? Jeg tror faktisk, jeg prøver at skip, så han ikke ser holdet. Han får lov at se holdet. Pis bare ikke quit. Kevin Sharte, Ivo og Sané. Hvad laver jeg også nede i den her division? Jeg skal simpelthen til at grind det og spille noget mere. Nu er jeg også endelig flyttet. Jeg er på plads. Lad nu være. Han skal i det mindste respektere, jeg ikke tog Ribéry. Robben er jo ikke spillet. Du ved, 2013-finalen. Dem tog jeg ikke nogen af, så du må respektere mig lidt her. Okay, vi spiller. Vi spiller rent faktisk. Come on, vigtigt. Afsted. Og så score. Ja, okay. Det er jo godt, vi klipper det der ud, ikke også? Lad nu være. Okay, godt. Åh, Davis. Du kender ham. Du henvender ham. What? Vi rykker jo den side. Hvad er det her? Jeg kan sidde til Openda. Det er altså, han er alt for tæt på, hedder Benji. Og så skal jeg ikke score mod mig. Please sit offside. Hvad? Peter! Vi lever. Okay, vi bliver rent faktisk kørt rundt lige nu. Hvad laver jeg i den her division? Jeg struggler, det er hvad jeg gør. Kom, Erling. Kom. Du må ikke blive indhentet. Du blev indhentet. Hvorfor blev han indhentet? Nej. Det er alt for tæt på 2-0. Altså, jeg spiller dårligt. Det må man sige. Det er godt nok også en hæslig formation. Hvordan kan folk gå ud og spille det her? Der er ikke plads. 1-2. Ja, ved du hvad, det er fint. Så kan du lige løbe med her, Gerrard. Op til Erling Braut. Gud, hvor er han tung. Altså, han laver ikke noget. Jo, han scorer på det her hovedstød. Det gør han, forhåbentlig. Ikke.
Den der. Heller ikke. Altså, han er jo finished. Det er jo virkelighed. Det er jo realistisk spil, det må man bare sige. Er der ikke offside, er der det? Han sparker ikke ind derfra. Nej, men han er jo fri på midten. Altså, hvad er det også, der foregår? Og så laver... Er det sådan, du bliver sinden? Er det ikke det? Hvad laver du, bro? Det skal jeg simpelthen vende. Jeg synes ikke, han er ret god. Jeg kan bare ikke rigtig finde ud af at spille den der formation. Og når jeg så kommer frem til en chance, så må mine spillere, de ikke gider skyde. Eller drible. Eller noget. Videre. Og der. Og... Ja. Ja, hvad? Hvad? Jeg vil sige, at jeg er efterhånden så øget i powershot. Jeg synes ikke, jeg parrede den vej. Men det må jeg have gjort. Altså, hvis det her, det fører til mål. Jeg er simpelthen jeg er i chok over sådan gameplayet. Den går bare lige igennem mig. Og selvfølgelig skal jeg have gritties på. Og jeg kan ikke engang skubbe ham. Altså, med Van Dijk kan jeg ikke engang skubbe ham væk. Kom nu, løb, Erling. Løb. Løb. Svæver han bevidst ikke løb. Altså, han sprinter ikke. Jeg kan ikke sprinte med ham. Hvad er det her, jeg spiller? Det er jo fuldstændig grotesk. Kom nu. Kaka. Keeper noget lop nu. Hvorfor? Jeg har jo trykket første gang. Jeg har trykket. Og så er du der. Videre. Derovre. Jeg skal ikke spille weekend daily nu i hvert fald. Der. Tilbage. En mere. Kort hjørne. Comeback. Starter. Nu. Okay. 20 min. 2 mål. Det kan jo altså realistisk set. Kan jeg godt. Så kan få lidt hurtigere afleveringer ind herinde. Det går ufattelig langsomt. På tværs. Ja tak. Okay. Come on. Hvis jeg nogensinde skal score på et frispark, så må det rigtig gerne være det her. Del Piero. Giv mig lige den der, giv mig lige den der, giv mig det. Umuligt, jeg ikke kan takle ham bare på et eller andet tidspunkt i kampen. Og så ind til Del Piero. Videre. Ej, det går langsomt, det går langsomt. Kaka. Og så lang hjørne. Og så er vi tilbage. Holy shit. Det her er ulideligt at spille i. Jeg skal sådan sætte min hjerne i, nærmest i bakgear. Fordi det skal gå så langsomt. Hvordan kan, altså umuligt. Sidder folk ikke og spiller OG Fortnite? Altså hallo? Det burde da ikke gå så langsomt med de server her. Altså jeg vil rigtig gerne vinde den her. Manden griddede på mig. Altså han har vidderligt ikke været ret god. Det er bare ret svært at aflevere. Så lad os se om vi ikke kan få en scoring til sidst. Næh. Okay, altså min afleveringspræcision den må være på 0% føler jeg. Har jeg overhovedet lagt den rigtige aflevering? Altså, og tackling er i hvert fald også på 0. Det flyver lige igennem. Ja, og så scorer han til sidst, og så kan han gridde videre. Om jeg rykker endda langt igen. Altså jeg forstår det ikke. Ja, jeg tog også lidt chancer, fordi jeg gerne vil vinde kampen. Men jeg læser jo de sidste 4 afleveringer, og den flyver lige igennem. Fanden er det simpelthen ikke. Jeg ved ikke, er det fordi han... Altså, okay, der står han spiller PC. Er det derfor? Jeg tager i hvert fald en kamp mere. Selvfølgelig, det gør vi altid. Jeg slår lige crossplay fra, hvis det... Det har jeg sgu da slået fra, har jeg ikke det? Crossplay slået til? Nå, jamen GG. Hvorfor er det slået fra? Hvor er det sygt? Jeg ved ikke, om det er det, der kunne være grunden. Men det er fint, så får vi bare noget revanche nu. Okay, nu skal vi også lige... Vi skal også lige op i gear. Det er jo fint at lave comebacket. Altså bare smider det hele væk til sidst. Så er det lidt ligegyldigt. Og så lover jeg... Jeg kommenterer ikke på min modstanders hold. Okay? Hvis han har verden... Han kan køre fuld bronzehold. Og jeg siger, ved du hvad, det er fair. Okay, alle starter afsted. Det kan være, at han er en maskine. Nu får jeg så ikke lov at se det. Okay, så er det også lige meget, kan man. Så, Jude. Ind her. Og så ser vi ikke kan få gang i nogle afleveringer, hvor det går sådan lige... Det er jo det, den her formation, den er bygget til. Det er det her, jeg mente. Ja, skal de selvfølgelig også ligge der, afleveringerne? Ja, hvad? Og så spark... Prøv lige vent, og så... Får han gul kort, men jeg får ikke frisparket. Og han critter på 0-0 i... Oh my god! Hvad er det også? Altså, hvad? Må jeg ikke bare... Jeg må jo ikke noget, mand. Jeg må ingenting. Jamen Peter, din tid i klubben, den er snart over. Der er ikke nogen, der gider spille. Vi prøver en mere. Okay, vi prøver en mere. Jeg vil bare gerne have en normal kamp med ikke elendigt gameplay, hvor man kan få lov at aflevere. Og så nogen, der ikke quitter på 0-0. Det synes jeg kunne være ret fedt. Er du for meget for langt? Tydeligvis. Jeg vil ikke se mit hold. Nej, præcis. Vi skipper forbi. Han skal ikke se holdet. Jeg kan se Cruyff, jeg kan se Rashford, jeg kan se Gerrard. Se, ham han har et godt hold. Så han quitter ikke på 0-0. Så smadrer han mig sikkert bare i stedet for. Jeg har ikke tålmodighed, og han kører mig bare rundt. Hvad er det, der foregår? Er det formationen? Er det mig? Hvor ligger den? En kamp tilbage. Skulle man quit? Nej, fact toxic. Kom nu, Erling. Hvorfor er han så ringe? Han kan jo ikke noget. Han var så god tidligere på spillet. Det er han satme ikke længere. Okay, sorry, men umuligt. Det her det er 4. division spiller, måden de spiller på. De spiller rent faktisk klogt og godt. Altså, hvad? Ja, den går ind. Jamen selvfølgelig. Altså, det kan jo ikke være anderledes. Jeg så meget frem til den her video. Det gør jeg ikke længere. Det må jeg indrømme, det gør jeg ikke længere. Okay, vi laver en ny regel. Vi bygger aldrig nogensinde et hold i 4-1-2-1-2 igen. Altså det...
Ja, fordi det der, det er formationens skyld, det kan jeg godt se. Hvad var det, Oddbjerg han sagde? Nogen har en off-dag. Jamen for helvede. Andre har et off-liv. Jeg tror, jeg ligger i toren. Det er et off-liv, det her. Oh my god, der er ikke noget, der går min vej. Den får jeg simpelthen... Jamen, jeg kan godt se logikken. Jeg kan godt se logikken. Der er ikke nogen grund til at takle, fordi det gider, man gider ikke have bolden, når man takler. Nej. Kom nu, Erling. Nu kan du noget. Op i fart. Så fløjter han! Altså, for helvede! Jeg har ikke engang spil. Jeg kan ikke engang ændre formationen, for de kan kun spille én plads, dem her. Jeg gider ikke spille det her. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Vi prøver lige et eller andet. Hvad kan man gøre? Kan jeg ikke ændre formationen til et eller andet? Ikke, altså, hvordan gør man? Hvor ændrer man formationen? Der. Se alle formationer. Det bliver den der. Sig den gemt. Sig den gemt. Gem den. Jeg ved ikke, om den gemt. Vi tager en pause. Jeg skal simpelthen have ændret et eller andet. Jeg kan ikke spille det her. Den gemt. Okay. Ved du hvad? Jeg tager Cruyff. Har Cruyff fundet Champions League? Vi tager Cruyff ind. Det må vi gerne. Så skal du se månen, det er helt sikkert. Det er fint, jeg er ligeglad. Vi skal bare prøve noget nyt. Det andet, det er simpelthen elendigt. Så er vi i gang. Cruyff. Ryk. Tak. Sådan. Der gik 3 minutter. Altså bare fordi, at du kan have en spiller på kanten, der kan aflevere ind af. Så kan du lige pludselig godt skabe chancer. Der findes simpelthen en verden, hvor folk de spiller uden kanter. Det fatter jeg ikke, man kan. Altså, det fatter jeg simpelthen ikke. Jeg sværger, der lige har været en patch. Den... Oh my god. Den patch var tydeligvis ikke tackle, og du får bolden. Fordi det gør man ikke. Jeg tror lige, at jeg kunne lave en 10 minutter lang compilation bare på i den her video. Med mig, der takler og ikke får den. Ja, kom. Cruyff. Vinde. Okay, vi tager straf. Fint nok. Jeg kunne ikke forstå, at han ikke gider at vinde. Så fordi han er gang med at blive... Visse ord, Victor, at sige. Kom nu, Del Piero. Come on. Den er der. Jeg ved, den er der. Ja, selvfølgelig er den der. Der har vi god tid. Vi har dog været her før, men vi skal lige have ændret lidt, fordi taktik, altså igen, jeg valgte en formation, jeg aldrig har spillet før. Og så skulle jeg måske have købt nogle spillere til bænken. Men jeg troede ikke, det blev nødvendigt, og jeg gider ikke spille min bale på det her. Så vi må bare lave comebacket uden. Så Cruyff hernede, elast, eller det er fint. Ah, den var ikke nødvendig, men jeg prøvede heller ikke at lave den der. Jeg prøvede at lave den 1 sekund inden. Nej! Hvis I bare lavede den til at starte med, så var det aldrig et problem. Jeg forstår ikke, altså er vi ikke enige, om jeg spiller 4. divisions rivals? Hvorfor er det? Hvad er det, der foregår? Altså, hvad er FIFA blevet til? Jeg har bare løbet rundt efter bolden de sidste 10 minutter. I 4. divisionen. Oh my god. Ja, det var ikke den bedste oplevelse, jeg har haft i FC25. Det må jeg også erkende. Jeg ved bare, at jeg aldrig nogensinde skal spille den der forfærdelige formation igen. For ikke. Altså, jeg er ikke lige rykket ned i sådan 5. Hvis jeg taber en mere, så er jeg nede i 5. div. Jeg har spillet mange kampe i 4. div, og 3. div, og 2. div, og 1. div i år. Det der, det føles slet ikke som 4. div. I føles heller ikke ligefrem som spiller, der har vundet Champions League. Håland, du skal give den medalje tilbage. Du var decideret elendig. Altså, jeg kan godt mærke, at gameplay lige nu er rigtig dårligt. Derfor behøves du ikke at bruge 16 sekunder på bare tempolden. Og den her formation, hvis I kan finde ud af at spille den, klap jer selv på skulderen. Jeg kan ikke skabe en chance i den. Men dejligt at få mulighed for at prøve sådan en som Kaká. Det bliver der til hele et mål. Og Del Piero er noget at kugge. Er det ikke lige før, jeg kunne vel næsten... Ja, jeg gad nok ikke... Altså, Bellingham er nok ikke skabt til den rolle. Men det kunne jeg faktisk have spillet. 4-3-2 med de her to på CM's. Altså, så sådan der. Jeg føler, at jeg skal give det der et skud. Det gør vi altså lige hurtigt. Og så kører vi Håland på spydspids. Jeg ved ikke, det der målshoot er, det gjorde ikke noget godt for ham. Fordi jeg skal simpelthen ikke ned i 5. div. Ved du hvad, skal vi droppe Michael? Så kører vi Allison. Så prøvede vi ikke reglerne ud over, at reglen var, at de må ikke have vundet sammen. Men det så vi godt, hvordan det gik. Det gik ikke ret godt. Men hvis han overvejer at quit på 0-0, så spiller jeg ikke. Så er det bare et tegn på, at vi ikke skal spille. Så det er bare straight up sådan der. Han spiller også 4-2. Ja, okay. Jeg tror bare ikke, det er min dag. Altså igen, jeg takler 2 gange, og den flyver bare direkte igennem. Jeg tror, jeg kunne spille med 14 mand. Det vil stadigvæk ske. Ja. Ja. Det opsummerer bare spillet, gør det ikke det? Kom nu, Del Piero. Håland, skyd. Skyd, når man trykker. Det er jo lige... Han har 98 i afslutning. Det ved vi ikke endnu, fordi den skyder ikke, når man trykker. Og der er så offside. Godt. Hvad er pointen så? Altså, skal jeg dribble den ind i målet, eller hvad? Ikke være offside. I var ikke offside. I var offside. Altså, det var faktisk en simpel ting, jeg bad jer om. Men kom igen. Det var et mål. Så det der noget. Fremskridt. Videre. Kom nu, Erling. Så kan han endelig. Det tog 1 milliard forsøg. Han er ikke offside, og han sparker den ind, og han bliver ikke indhentet. Var det dejligt. Og hvor er det her min sidste kamp i dag? Oh my god, det er skrækkeligt at spille i. Jeg savner næsten UFL. Ah. Hvis I så mere JK været den anden dag, så ved I også godt, det passer ikke, det jeg lige sagde. Det er godt lavet. Kom nu. Ja tak, indøde detalje, Kaká.
Hvad? Er hans standard celebration en knee slide? Hvor er alt det her henne? Ej, det er skuffende, EA. Det er mere skuffende, end hvor ringe gameplay er. Ja, okay. Ja. Det er godt, vi slutter for i dag. Det er decideret skrækkeligt, det her. Altså, hvad er det, jeg kigger på? EA. Skal han lige have en lille trøstebas? Ja, det skal han da. Jeg tror, det er godt, at vi stopper nu. Jeg tror, det er godt. Og så kan I jo passende lige smide en kommentar ned, for vi har jo tabt 2 kampe, så 2 måneder i Trading Discord, den skal gives væk. Og hvis I kommenterede køb merch på seneste video, jamen, så gå lige ind og tjek, om jeg har vundet, fordi jeg går lige ind og finder vinderen efter den her er slut. Og så skal jeg slukke det her spil. Jeg overvejer at slukke nu, men jeg er foran, så jeg spiller lige kampen færdig. Ja, og med det, tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og så skal jeg selvfølgelig nok finde på nogle andre koncepter i fremtiden, forhåbentlig også. Med lidt bedre output og lidt bedre... Nu siger jeg gameplay. Det er både EA, men det er jo også mig. Altså, jeg skal jo bare tilpasse mig bedre. Det gjorde jeg så bare slet ikke. Jeg vant til tingene, det skal gå lidt hurtigt. Hurtigt, aggressivt forsvarsspil. Lidt skill moves. Første gang til afleveringer. Det kunne man ikke i dag. Så der skal jeg også lige steppe op. Så tak fordi I så med. Like og subscribe, hvis I er nye. I må også gerne like, hvis I har set med i 15 år. Det tror bare, I har. Og så ses vi bare igen næste gang. Hej.